En bremse, som vi snaps i. En bobleby, hvor alt kan ske. Ja, det er slut med kold teknik. Nu er du ved med hjert og blik. De kan tale, det er ren magi. Kom og se modeller, vi har hundredvis. Der er noget fra enhver til forskellige pris. Når solen brænder indeni, er der skrig. Agent og mester i forklædninger. Min mission, udgive mig for Zelda, Azir, Kyuna og en hente op. Åh, Abby, du afslører min forklædning. Og du forklædte mine ting. Puh, har du svømmet rundt i min parfume? Undskyld, Abby, men når en topagent forklæder sig, skal alt være i orden. Også lugten. Aha, ja vel. Har du nogensinde hørt om at underspille? Roger, mission usynlig. Hvad med at nøjes med sløjfen? Det er lige dig. I den grej. Men det er min yndlingssløjfe, så lad være med at tabe den. Selvfølgelig. Abby! Hvad er der, Connor? Kom ned, skynd dig. Endnu en robot er forsvundet over i parken. En mixmut, vi må derhen. Et dyr? Skal ikke slut, ikke et spor. Okay, jeg prøver herover. Hvad er det dog for en fjols, der har smyttet den her lækre karamel ud? Ej, mong. Har I fundet noget? Ikke en disse. Hej! Er det her, den forsvandt? Og vi har let overalt. Det er den tredje robot i denne her uge. Jeps, først en babysitix, der blev bortført i en baghave. Og så en mozzarellix, der forsvandt, da den skulle aflevere en pizza. De fandt en rygende varm pizza, men robotten var forsvundet. Jeg er sikker på, at det er en robotterne alien fra det ydre rum. Et hver almindelig monster ville have frået pizzaen. Morgen, det er for sygt. Nej, det er ej. 100. Det monster stopper ikke med at bøvse, før der ikke er en eneste robot tilbage i Bobleby. Mange, styr dig lige. Jeg burde have vidst, at din teori handlede om mad. Og hvad er der galt med det? Stop lige. Hvem kunne være ude efter alle de robotter? Ja. Jeg tror, jeg ved det. Dr. K? Ja, hvad er han for en? Han er i hvert fald ikke særlig køn. Han var kollega til min far hos Robis Corp. Din far? Hvem er det? Som en kun professor Nemo. Wow! Vil det sige, at faren til moderne robotteknik er far til Hela? Wow. Ja, han er manden bag Robix Corps enorme succes. Han har opfundet den emotionelle processenhed, der er inde i alle deres robotter. Wow! Det er da for vildt. Ja, og Hela kender alle hos Robix Corp. Dr. K var mærkelig allerede dengang. Men jeg har nu aldrig rigtig forstået, hvorfor han gik. Tror du, de havde Solex dengang? Ja. Det var Solex, der dræbte min far. Var det? Ja, det var. Hvordan? Jeg får nok aldrig hele sandheden at vide. Sikke en brand. Eksplosionen var på forsiden af alt. Ups. Undskyld, Hela. Jeg skulle ikke have sagt noget. Nej, det er okay. Jeg er bare bange for, hvad Solex skal gøre i de forkerte hænder. Alle spor prægede i retning af Dr. K. Det er som regel ham, der plejede at finde os, men den her gang var det os, der skulle finde ham. Jeg var sikker på, at han allerede var i gang med at planlægge sin næste robotnapning. Få din indre djævel frem. Se i dig selv skabe mere og mere ondskab i verden. Alle hader dig. Du kan blive mere ond ved simpelthen at... Røde Ørn her. Intet nyt at rapportere fra vores post. Hvad med dig, Vips? Zone 3 er helt død. Skifter. Jeg er sulten. Skifter. Klap i, Mong. Der er stille og fredeligt hos os. Skifter. Ja, der står insekter. Hvad kaldte det kryb? Hey. Hvad laver du? der fik du os vist. Os? Bare rolig. Alt er okay. Vi er i gang med at opklare en forbrydelse. Hvorfor bliver du ved med at sige bi? Hvor er Don Don? Hvem er Don Don? Min robot. Han var her lige før. Ja, der har været en helt lille robotnapning på det sidste. Åh, nej. Åh, nej. Jeg tør ikke se.
mission. Han ser stadig sulten ud. Wow! Tænder som en hej. Wow! Wow! Jeg må ud til hver skråt. For sent. Don Don, hvor er du? Upsa! Jeg hader at gå sulten hjem. Jeg må væk. Men hasta la vista. Hey, kom her, du. Wow! Jeg tror lige, vi vil anke den. Wow! Hey, gutter, han må ikke stikke af. For sent. Huh? Jeg ville godt blive og kværne lidt, men... Tag ham, Cubix! Vi ses med dig! Oh, hey, du er også sød, men pas lige på min maling! Det er en gammel M7 Disposix. Vi fik ham. Men hvad skal vi nu gøre? Det har jeg ikke tænkt over. Jeg bliver vel nødt til at forhøre ham. Jeg skal nok få alt ud af ham. Hey, venner, hvad sker der? Nå, der skal nok være fest. Hvor er Don Don? Ved det ikke. Hvad er en Don Don? Måske har Disposix her slugt ham. Hvad? Hey, jeg har aldrig gjort nogen fortræd. Jo, der var måske lige dengang ude på forbrændingen. Disposix M7 er udstyret med standard syreopløsning af metallisk skrot. Det betyder, at han vil kunne æde Don Don og ikke efterlade det mindste spor. Nej, aldrig. Jeg har været på skrump i en måned. Jeg var så bekymret for dig. Et øjeblik troede jeg, at Disposix havde et dig. Så det er en Don-Don. Hvad er der galt, Don-Don? Hvad er der galt med din stemme? Det lyder som en slags virus på tændsætter. Vi må hellere få hele teknik på dig. Slip bare, Cubix. Det her må vi gøre en anden gang. Undskyld, vi mistænkte dig, Disposix. Hey, med en mund som min bliver man vant til det. Det var alligevel dumt, at vi anklagede dig. Undskyld. Det skal I ikke tænke på, unger. Det har været hyggeligt, men jobbet kalder. Hej, hej. Vi ses. Vi ses, Don Don. Nå, men vi må hellere få dig tjekket, Don Don. Nå, mine kære detektiver, har I gjort fremskridt? Vi ved i hvert fald, hvem der ikke gjorde det. Hvis det ikke kaldes fremskridt. Jeg tænkte lige på noget. Jeg er ikke så sikker på, at Dr. K er vores mand. Han plejer som regel kun at tage Solex og lade robotten være. Don Don, vil du virkelig have, at jeg skal vælge fikset om at holde dig? Læg dig nu ned, Don Don. Diagnosen stillet. Du godeste. Ødelagt talemodul, og jeg kan ikke få et nyt før i morgen. Hørte du det, Don Don? Du bliver ordnet i morgen. Oh, hvad har vi her? En lille festmiddag. Og undertegnet er ikke inviteret. Invitationen er nok gået tabt i posten. Oh, gæt hvem der kommer til middag. Så er der fest! Nej, sikke en nydelig værelse, knægt. Du behøver ikke rejse dig. Jeg kommer selv ind. Hey, rolig. Du kommer til skade, lille ven. Abby, er det Don Don, der larmer sådan? Hvad i alverden foregår det deroppe? Det gør ikke ondt. Hvad er det dog, jeg siger? Det gør sindssygt ondt. Møgtøs. Vi ses, knægt. Mit værelse. Hvad har du lavet? Jeg har lige ryddet op. Det var ikke bare, at jeg skulle i hovedet. Klap i. Bare så. Og du kommer ikke tilbage, før du har lært at opføre dig ordentligt. Og find min sløjfe. Okay.
Jeg tror, min forældre trænger til en lille dun-dun-pause. Kan være over hos dig? Bare i nat? Selvfølgelig. Det klarer jeg. Dun-dun, vær nu sød. Der røg den middagsaftale. Du er nået til slutningen af side 1. Du kan nu begynde på side 2. Hvad er klokken? Der er ikke tid til side 2. Hvad er der galt med sollysdetektoren? Det må være røget, der er faldet. Billig bras. Solex. Sodavand, juice, mælk, is, chokolade, chips, kager og karamel. Hvad er det med, om jeg er sulten? Juice, mælk, is, chokolade, chips, frokost! Så mødes vi igen, Hey, Superman, hvis du klemmer lidt hårdere, bliver jeg til juice. Det klør lidt længere nede. Hey, Knæk, hvad er det, du grøvler om? Tag det roligt, ellers ryger der en sikring. Wow, Cubix holder de sporsiks i politikreb. Hvorfor slipper han ham herhen? Ups, ham Cubix er en hård banan. Tav så uden noget. Hey, det er skønt at være et bodies pit. Og når jeg nu er her, så snup da lige et eftersyn. Hvad er der galt, Knæk? Har jeg sagt noget forkert? Rolig. Cubix, lad ham bare gå. De sporsiks har ikke gjort noget galt. Jo. Undskyld, Disposix. Det sker ikke igen. Ingen problemer. Dun-dun bliver repareret i dag. Nå, men så er festen vel forbi. Jeg var ellers lige begyndt at more mig. Rolig, Dun-dun, rolig. Ej, hvornår kommer det stemmemodul? Dun-dun! Han er der! Hey, flyt og stop! Det er Solex. Solex. Men nu er det til mig selv. Lad være med at falde oven på Solex-detektoren. Hvis de irriterende snotunger og ham Cubix kommer i vejen, har jeg en lille overraskelse til dem. Det er tid. Katastrofix. Cubix, du tager dig Disposex. Så får vi Dun-dun ud af bilen. Vi kommer nu, Dun-dun. Kom så. Dun-dun. Kan I ikke? Den binder vildt. Vi kan ikke blive ved med at mødes på denne måde. Cubix! Kolos, samt det slattende VCR. Dr. K! Jeg elsker, når de råber mit navn. Og jeg elsker også lyden af heavy metal. Katastrofisk spil min yndlingsmusik. Hvad
Kender vi hinanden? Så er det nu. Hvad er der galt, dit posex? Du ser lidt fortabt ud. Jeg må hellere give dig en hånd. Jeg åbner døren. Dondon, er du okay? Hvad? Mig skal du ikke æde. Du har ædt mig, din blikspand. Nu er jeg ikke farlig at bevæbne mere. Hey, Golas. Mos ham til skrot. Er du sikker? Katastrofix! Så er det nu! Hvordan har han det, Cubix? Jeg håber ikke, at den blikspand har fordøjet min Solex ekstraktor. Cubix Quick Stop Colossus og Katastrofix panserangreb. Ja, jeg er ikke engang sikker på, at de kunne finde ud af at stoppe sig selv. Har du brug for en privat detektiv, så sæt Detektix på sagen. Hvad med en lille afskedsgave? Tada! Jeg kan ikke se! Nå, Agent Dondon. Så havde du alligevel ret. Agent Dondon altid på sporet. Hey, når vi nu taler om agenter, hvem skal jeg spionere på her? Det var kun for sjov. Jeg er vild med jer. Men helt ærligt, hvad laver jeg her? Tja, kig derover. Mellem alle dine vitser har du et tre robotter i stedet for skrot. We reloader deres EPU-data ind i kopier fra Robix Corp. Så er de så gode som nye. Og bagefter, så kan vi jo gå i gang med at arbejde på noget nyt materiale. Ja! Sagde du nyt materiale? Jeg kunne godt bruge lidt. Jeg er dødsulten. Min læge sagde, jeg manglede jern, så jeg spiste hans golfkøller. Okay. Benhård branche.